Ja, så tænkte jeg lige, at jeg ville vise jer lidt af det, jeg arbejder på i øjeblikket. Jeg har helt tilbage i, da Blender hed version 2,7.8, det er noget tid siden, der modellerede jeg de her paneler her, sådan nogle sci-fi paneler. Og jeg har ikke rigtig haft noget anvendelsesformål til dem. Det var meningen, at jeg ville have lavet mit eget spil i gamle dage, men det var alt for omfattende, og jeg var på ingen måde dygtig nok til at lave, overhovedet at lave det her indhold, og med de ambitioner, jeg havde, der blev det bare for uoverskueligt simpelthen. Så jeg valgte at give det slip i det, og da de nye Blender-versioner de udkom, der blev det alt for uoverskueligt, fordi det var simpelthen, ja, det var alt det, jeg havde lært i de gamle programmer, det var sådan set bare lavet om i de nye, så det var ret svært at finde rundt i. Lige nu sidder jeg godt nok i Blender 4, men det er først her de sidste par dage, jeg sådan har begyndt at sætte mig ind i og rent faktisk forstå konceptet igen. Fordi det var bare, altså det var det var bare kompliceret at sætte sig ind i. Men nogle af tingene kunne jeg ændre, sådan så de var ligesom de var i de gamle dage, og det er skide godt, fordi så føler jeg mig lidt mere hjemme. Og så kunne jeg bruge nogle af de modeller, jeg havde fra nu har jeg lige fundet ud af her, efter jeg så kigget, at de faktisk blev lavet. Jeg lavede de her paneler i 2019, så det er lidt tid siden. Men ja, der er også noget af det, der ligger helt tilbage til 2016. Så ja, det er noget af det er lidt gammelt, men det ser stadig fremtidsagtigt ud. Det er sådan set det, der er planen. Og min idé, det er, at jeg vil bruge nogle af de her environments til at fortælle en historie med det ambient musik, jeg laver. Og så skabe nogle stemninger, sådan, så lave en rejse. I stedet for at lave et spil eller en film, så bliver det sådan nogle billeder som dem her, stillbilleder, med lidt forskelligt tekst til, og så akkompagneret med musikken der, og så er det meningen, at folk de skal komme på en rejse. Det var sådan set det, der var hele min idé. Og så, hvis nogen er interesseret, så tænker jeg, at vi lige vil prøve at vise lynhurtigt, hvordan jeg har lavet de her paneler her, fordi det er faktisk på ingen måde særlig svært. Det er bare shaderne, der får det til at se godt ud. Og det er bare nogle Principle BDSF shaders med noget, nu skal jeg have med noget glans, hvad skal man kalde det? Måske jeg lige skulle prøve på en objekt her. Metallisk udseende, det var det, jeg prøvede at sige. Og så, ja, der er egentlig overhovedet ikke noget i det. Så har jeg lavet de lys heroppe for at sætte lyset. Ja, ellers så vil jeg prøve at vise lige, hvordan jeg laver de paneler her. Det er bare et helt almindeligt plan. Og så duplikerer jeg faktisk bare planet oven i det andet, og klikker væk fra det igen. Og så tilsætter jeg en Solidify, sådan så vi får noget masse på pladen her. Og så kan man med offset, det kan man justere, alt afhængig af hvilken rækkefølge man laver pladen i. Men nu ligger offsettet, det ligger over den plade, vi lagde først. Så hvis vi fjerner dele af den her plade, hvis man forestiller sig, at det var et puslespil, og man så fjerner dele af det her plade, så vil, ja, det er faktisk nemmere, hvis jeg viser det. Så jeg tilføjer en bevel modifier, og så går jeg ind og siger, at den skal være 3 mm, og vi vil gerne have, kan jo følge med lidt her, hvad der sker. Så nu laver den en kant på 3 mm. Ej, kom nu, der. På 3 mm. Nu kan vi se, hvis man
Nu er det ikke så nemt at se med meterne, men hvis man siger 3 mm der, og så har vi segmenterne, dem kan vi øge til 3, det er fint nok. Jo flere man øger det med, jo tungere bliver det at trække på computeren. Og så aktiverer man som regel X-ray, fordi det er lidt nemmere at kigge af med pladen. Ja, med X-ray. Ellers så skal man bruge wireframe, og så kan man ikke se pladen, så X-ray det er måden at gå frem på i virkeligheden. Og så går man i edit mode, laver nogle cuts. Det kunne være sådan der for eksempel, og så kunne man gøre det samme på den anden side af glæde her. Og så kan man vælge at lave nogle imellem her, så du kan få nogle lidt tyndere. Så selekter vi dem der, fjerner faces, vertices, så kan man tage de her, trække lidt den vej, lave nogle flere cuts. Det er egentlig bare sådan, jeg har gjort. Så kan man lave forskellige paneler på den måde. Og det er jo faktisk kun fantasien, der sætter grænser. Og i virkeligheden så er det bare, altså, lave den bagerste plade i et materiale, noget mørkere eventuelt, og så den yderste plade i noget lysere. Og jeg brugte en masse tid i de gamle blender på at bage, bage billederne og bage textures på med de rigtige lyssætninger og sådan noget, og unwrapped, det var et mareridt, simpelthen et mareridt, og det var så kompliceret, så selvom der fandtes, tredjeparts plugins, Texture Atlas for eksempel, var der et, der hed, sådan så det skulle være nemmere at kunne bage flere, altså batch, altså hvis man nu havde hele den her korridor, så kunne man bruge Texture Atlas til at bage, eller bake, er det jo i virkeligheden det, man bakede teksterne på hele korridoren på en gang, sådan så lyset var statisk efter man havde bagt eller baket. Men i dag der foregår det hele in real time. Det er meget nemmere, og når det skal være stillbilleder, og jeg ikke skal tænke på animation og sådan noget, så hjælper det jo lidt på det. Så det var egentlig bare det, jeg ville vise. Og hvis jeg har nogen spørgsmål eller noget, kan I jo altid skrive i kommentarfeltet. Og jeg håber bare, I vil med på rejsen, og jeg glæder mig til at få lavet nogle stemningsfulde numre, som I kan lytte med på, og forhåbentlig får jeg lavet nogle gode modeller, som altså nu er det her en af de bedre, jeg har lige har flækket sammen her hurtigt, men jeg arbejder selvfølgelig på at lave noget med i forhold til planeter og med nogle facilities og sådan noget, store fabrikker og ting og sager, som man vil støde på, og ja, jeg håber det bliver spændende, og jeg ser faktisk frem til processen, fordi det giver mig noget indhold, og hvis så I kan bruge det til noget samtidig, så er det jo bare perfekt. Så det var lidt herfra. Tak for den gang. Pas godt på jer selv.